Better by Pana, det er en afdeling under Pana, som udelukkende interesserer sig for at levere totalprojekter, der har en eller anden grøn profil. Vi har vores egen produktion, hvor vi beklæder alt i tekstil. Og det kan blandt andet være solafskærmning, det kan være løse tæpper. Alt, man skal bruge på et hotelværelse, lige fra puder og hønder til sengetæpper osv. Vi kan producere det, vi kan sy det, vi kan komme ud og montere og opmåle. Vi kan løse hele vejen rundt for dig. Hos Better by Pana, der startede vi SG op i 2024. Og det er jo hele den her forbrugskultur, som vi forsøger ligesom at kigge ind i. Jamen i stedet for, at man skal købe nyt hele tiden, så kan det være, at det er bedre at vælge nogle langtidsholdbare løsninger. Og det er noget af det, som vi kan bidrage med. Og det tror vi på, at det lille skridt, vi gør, det kommer til at gøre en stor forskel, også fremadrettet. Så Better by Pana, det er sund fornuft, godt samarbejde, behandle mennesker godt, tænk langsigtet.